Velkommen. Jeg læser i dag kapitel 6 fra min bog Organisationsterapi. Kapitlet hedder Magt og poststrukturalisme. Og det starter med et citat af Michel Foucault, der lyder sådan her. Jeg antager, at taleforandringelsen i et hvert samfund bliver kontrolleret, udvalgt, organiseret og fordelt i medfører et antal procedurer, som har til opgave at besværge magter og farer, at beherske begivenhedens slumptræf og undvige dens tunge, dens frygtelige materialitet. Om selve kapitlet. Dette kapitel giver en kort fremstilling af de centrale begreber magt og diskurs. Det er vigtigt at forstå forskellen på traditionel og synlig magt, til forskel fra den såkaldte moderne og usynlige normative magt, for at forstå den disciplinering, der generelt finder sted i vores kultur og i de organisationer, vi arbejder i. Her har konsulenten et stort ansvar for at slippe tænkningen løs og skabe bevægelse. Det er gennem sprogets usynlige moralske pisk, dets iboende normer, at den usynlige magt opererer. Min mor havde altid en undertone af bebrejdelse og forurettighed i sin stemme. Ligegyldigt, om det var solskin eller regnvejr, havde man på fornemmelsen, at det ikke var i orden, var forkert eller træls, eller burde have været anderledes. Der var en moraliserende under- eller overtone i stort set alt, hvad hun sagde. Måske derfor har jeg en allergi over for bebrejdende og moraliserende tonefald. Min far havde aldrig noget, der lignede min mors tone. Han talte med en anden diskurs, ud fra andre normer og værdier. Tre af mine fire søskende taler bekræftende, vil jeg kalde det, som min far gjorde. Den fjerde, min 10 år ældre bror, er stadig medlem af Jehovas vidner og taler med en salvelsesfuld selvretfærdighed. Der har en snært af bedrevidenhed og belæring over sig. Jeg er sikker på, at læseren, lytteren, har en fornemmelse af, hvad jeg mener. Jeg skriver om den usynlige, såkaldt moderne, diskursive magt. Noget kan siges, og noget andet kan ikke siges. Det er ikke ligegyldigt, hvilke ord, begreber og metaforer man anvender, når man opbygger en teoretisk forståelse af verden. Landskabsmetaforen er central i narrativ praksis, som en horisontal metafor, i modsætning til den strukturalistiske metafor, hvor man interesserer sig for og leder efter generelle lovmæssigheder under overfladen. Med et strukturalistisk perspektiv betjener man sig en overflade dybdetankegang. En vertikal metafor. Med en narrativ tilgang skal vi således ikke ned i problemerne, men derimod overflyve problemernes landskaber og udforske problemernes effekter i disse landskaber. Som når man overflyver de skove, der er blevet ryddet for træer, og ser de ørkenlignende og morderagtige landskaber, der ligger tilbage som effekter af skovrydning. Vi skal ikke ned i det, der gør ondt, men tværtimod skabe kølig og nøgtern refleksiv distance til det, der måtte irritere og gøre ondt, eller være problematisk og skræmmende. Grunden til, at man i narrativ praksis er så begejstret for at tale om problemer, er, at man med en narrativ optik opfatter udforskningen af problemer som kongevejen til at tale om det, der er vigtigt, både for den enkelte person og den organisation, man arbejder i. En organisation kan med et poststrukturalistisk magtperspektiv opfattes som et komplekst netværk af normer, konventioner, intentioner, praksiser og magtkraftlinjer. En organisation er ikke bare et kommunikativt, meningsskabende netværk af relationer og består ikke blot af uskyldige fortællinger. En organisation består ikke af menneskelige robotter. Når man har med en hvilken som helst organisatorisk
kompleksitet at gøre? Er det interessante, hvem der har magt til at sige hvad, hvem der ikke har mulighed for at sige noget, samt hvem der har mulighed for styrker og magt til at gå imod de dominerende diskurser og den dominerende beslutningsmagt? Det interessante i en organisation er, om der er tilstrækkelig styring til, at der kan foregå ledelse. Styringen fastsætter regler og rammer, inden for hvilke man kan lede, efter det, der ikke er fundet. For lidt styring skaber forvirring om formål og retning. For meget styring skaber iltmangel og modstand. Der er i vores kultur kun et begrænset antal mennesker, som har mod og styrke til at gå imod autoriteterne. Det er ikke et fag på skoleskemaet at sige autoriteter imod. Man er i de fleste organisationer tydeligvis bange for at komme i bad standing og blive fyret. Hvilke personer stemmer og intentioner bliver hørt og taget alvorligt? Hvad kan siges og hvad kan ikke siges? Hvem bliver der lyttet til? Hvordan kan der opstå noget nyt og uforudset, så opmærksomheden ikke bliver sløvet af gentagelser? Hjælper konsulenten magthaverne, lederne, cheferne, direktionen, politikerne, bestyrelsen, med at få et budskab igennem, der allerede er besluttet, og således en del af styringen? Eller hjælper konsulenten både medarbejderne og ledelsen med i fællesskab at lede, søge og finde frem til det, der nu engang måtte komme ud af en drøftelse, som ikke fandtes på forhånd? At aktualisere det virtuelle, som den franske filosof Gilles Deleuze formulerer det. Eller at gøre sig værdig til begivenheden, som Deleuze også skriver. Den gode leder, skriver Kirkeby, må øve sig på at gøre sig svag. Lederen skal lære at være svag, skriver han i Den frie organisation, side 70. Konsulenten skal i en organisationsterapeutisk proces assistere og støtte lederen i denne bestræbelse, så lederen kommer til at se sig selv som fællesskabets tjener, som Kirkeby definerer lederens fornemmeste opgave. Hvis al ordentlig ledelse handler om at gøre værdier levende, som Kirkeby også skriver, skal konsulenten spørge både ledere og medarbejdere, hvilke værdier og principper, der guider dem i deres arbejde. Det er nemlig disse værdier, der har reel magt og kraft. Man må her skelne mellem normer, der er kulturens eller organisationens magtfulde burder, også kendt som organisationens værdier, og de reelle værdier, mennesker har opbygget fortrolighed med gennem deres erfaringer med det gode liv. Som den canadiske filosof Charles Taylor udtrykker, "We have a sense of who we are through our sense of where we stand to the good." Det gode er det, som vi tillægger værdi i vores liv. Det, vi har erfaringer med, er vigtigt og hjælpsomt, både på arbejdet og uden for arbejdslivet. Men det er virkelig ikke let at få fat i det gode, hvis man som medarbejder og leder er bange for at sige noget for at lade sin stemme blive hørt. Konsulenten skal som narren jævnligt gøre den synlige magt opmærksom på, at de øvrige ansatte også er mennesker med erfaringer og værdier forskellige fra ledelsens værdier, der let kan gå hen og blive normative burder for andre og dermed reelle magtinstrumenter. Den synlige magt er den traditionelle magt, skriver Foucault. Det er den magt, man kan se, lige fra politiet, hæren og i gamle dage kongen og kirken med al deres pomp og pragt, der skaltede og valgte undersåtterne, som de ville, til den leder, man har foran sig, den bestyrelse og de politikere, man ikke ser til hverdag. Den synlige magt er den magtinstans, man kan gøre oprør imod, som det skete i Frankrig i 1789, og som det på uddannelsesområdet skete i 1968, da der blev gjort oprør mod professorvældet på den mange af den vestlige verdens universiteter. Den traditionelle magt er synlig og kan derfor samle masserne mod magten. Det er dog ikke så nemt i dag, fordi den synlige magt altid er foreløbig og kan afskediges og væltes pludseligt i modsætning til før demokratiet, og især før økonomien og finanskapitalen tog magten.
Den magt, man ikke kan gøre oprør imod, er den moderne magt, som Foucault kaldte den usynlige magtform, der dog ikke i sig selv er moderne overhovedet, men er et udtryk for, at det er usynlige normer, der styrer. Der har altid eksisteret normer, hvis opgave er at varetage den sociale kontrol. Den usynlige magt, som jeg foretrækker at kalde den moderne magt, har centrum alle steder og kommer alle steder fra gennem de normer, der disciplinerer mennesker og adskiller individerne fra hinanden. Det er den usynlige magt og dens effekter, konsulenter skal håndtere og synliggøre i en organisationsterapeutisk proces. Det er den usynlige magt, der lægger 30.000-35.000 ned hver dag med stress i Danmark. Næste afsnit hedder Magt, diskurs og begivenhed. Det starter med et Foucault-citat. Magten er et netværk af relationer i konstant spænding og aktivitet. Et andet citat er fra Deleuze. Enhver erfaring er fanget i et magtforhold. Narrativ praksis og poststrukturalistisk filosofi er en radikalt anden måde at tænke på af magt, sprog og diskurser, end man sædvanligvis møder. Spørgsmålet om den usynlige magt til forskel fra traditionel og synlig magt er central i en poststrukturalistisk tilgang til konsulentarbejde. Poststrukturalisme eller poststrukturalismer, som Stormhøj kalder sin glimrende introduktion til dette brede filosofiske kludetæppe, er den franske filosofiske tradition, hvor pointen i forhold til konsulentarbejde er, at konsulenten især skal være opmærksom på den diskurs, det vil sige den måde at tale på, samt hvad der overhovedet er tilladt at sige der, hvor man arbejder, og som har reel magt over, hvad der kan tænkes og siges. Narrativt og poststrukturalistisk konsulentarbejde har blik på forvaltningen og distribueringen af magt. Både af den reelle og synlige magt, som ledere og politikere har, og især den kulturelle og normative usynlige magt, der ligger i alle burterne, og som kan skabe store konflikter på arbejdspladsen. Hvornår er arbejdet udført godt nok? Når man fornemmer en vis modstand på en arbejdsplads, er det altid fordi, der foregår et uafklaret magtspil. Så er der nogle, der ikke er blevet hørt, og som derfor på en eller anden måde enten råber højt, eller beklager sig i krogene. Michael White var inspireret af den narrative metafor. Den er inspireret af litteraturteori. Men det var især gennem læsning af den franske idehistoriker Michel Foucaults arbejder om magt og diskurser, at han opdagede en helt ny dimension i forståelsen af problemer. Vi skal ikke blot have fortællinger, der skaber mening frem. Vi skal forstå den reelle, produktive magt, fortællinger har. Et af Foucaults centrale begreber er diskurs. Dette begreb indebærer, at enhver måde at tale på indebærer en afgrænsning i forhold til andre måder at tale på. Et hvert begreb har således magt til at udelukke visse andre begreber. Den pædagogiske diskurs er for eksempel forskellig fra den økonomiske, administrative og juridiske diskurs. Og der kan være flere forskellige pædagogiske, økonomiske, psykologiske, politiske og så videre diskurser, der konkurrerer og kæmper indbyrdes. En diskurs i en familie eller på en arbejdsplads er magtfuld og dominerende og udelukker andre måder at tale på, hvad der kan siges og hvad der kan tales om. Diskursens orden og regler ligger usynligt gemt i udsagn, i et blik eller i fortællinger. Diskursen disciplinerer, og man retter ind efter det, der bliver sagt, og måden, der bliver talt på, som var det en dialekt i en faggruppe. Foucault skriver, talen kan meget vel syne af lidt. De forbud, som slår ned på den, afslører meget snart, meget hurtigt, dens forbindelse med begær og magt. Dette fænomen beskrives måske bedst i litteraturen. Den verdensberømte svenske filminstruktør Ingmar Bergman skriver i romanen Søndagsbarn om hovedpersonen, den 8-årige Puk og hans lillebror. Mere som dyr end som mennesker gennemskuer de sandheden af nonverbal vej.
Han lytter ikke så gerne, specielt når mor og far har denne særlige, specielt venlige tone på. Det afgørende er tonen eller stemningen, der er, som Kirkeby skriver, er virkeligheden, eller måske snarere blikket eller kropsudtrykket, når man taler. Er der bekræftelse og opbakning, eller forbehold og modvilje og bebrejdelse? Når der er en sådan uudtalt magt på spil, kan man ikke andet end gribes af angst, forvirring, usikkerhed og skyldfølelser. Der skal blot én gang være sket det, at en medarbejder er kommet i unåde hos en leder, chef, direktør eller politiker. Man kan have fået blikket eller reprimanden. Ja, så holder resten mund. Magten oplever sjældent sig selv. Magten opleves kun nedefra, som tidligere kommunal, KL og hospitalsdirektør Susanne Aaholm har formuleret. Magten gennemstrømmer diskursen som et sandhedsregime. Og man risikerer at blive latterliggjort og marginaliseret, hvis man opponerer mod den dominerende diskurs. Det ser man ved sammenlægninger, såkaldte effektiviseringer, udviklingsprojekter og konkret i psykiatrien, hvor enhver, der stiller spørgsmålstegn ved den biologisk-medicinske diskurs, bliver marginaliseret, selvom der intet bevis er for dens sandhedsstatus. Den er kun udtryk for faglig afmagt og for den farmaceutiske industris magt. Sidstnævnte er voldsomt domineret af en biologisk sandhedsdiskurs, der er styret af medicinalindustriens interesser, som blandt andet professor Peter Gøtzsche og videnskabsjournalisten Rob Whittaker gentagne gange har dokumenteret. Men de bliver latterliggjort eller negligeret. Som Foucault har påpeget, er en sandhed ikke en sandhed i sig selv, men fordi den udtales af personer med talemagt. Han siger, talen er intet andet eller mere end et spil. Det er i alle de små talehandlingsbegivenheder, der finder sted, at diskurserne og deres magt viser sig. Det er den evige småsludren, den mumlen, der finder sted, og som har sin egen logik og meningsfuldhed, at selvfølgelighederne viser sig. Det er denne diskursive magt, den modige konsulent, som en anden klodshands må undersøge ved at stille spørgsmål. Hvorfor egentlig? Hvad er historien om denne måde at se tingene på? Hvad er den teoretiske og filosofiske forståelse af mennesker i den diskurs, du fortaler for? Konsulenten må ikke være bange for at skabe bevægelse i diskurserne og synliggøre hykleri og selvbedrag. Konsulenten skal ikke blot koble sig på andres vindstød eller bølger, men som en surfer bevare kontrollen på de bevægelser, hun møder. Hun skal ikke blot operere på en i forvejen given bane, men selv skabe den vind, der kan løfte de andres tænkning fra en passiv refleksion ved hjælp af allerede velkendte begreber og forståelser, til at starte en aktiv bevægelse gennem at muliggøre en anden diskurs, andre ord, sprog og fortællinger end de dominerende. Ledere skal lytte til medarbejdernes fortællinger og diskurser. Ellers kan der ikke skabes reelle, ikke blot forandringer, men forbedringer. Begivenheden er det centrale begreb, konsulenten må være uhyre opmærksom på. Hvad der sket? Der skal fortælles så udførligt som muligt om de nedskæringer, afskedelser, overgreb og konflikter, der har været i organisationens historie, for at man kan komme skyld og skamfølelser, der er den alvorligste hindring for organisatorisk effektivitet, til livs. Den dominerende patriarkalske diskurs, vi alene vide, holder ikke længere. Kirkeby siger om begivenheden. Begivenheden eksisterer ikke, har aldrig fundet sted, og forandrer dog alt. Det lille møde på gangen, det overbærende smil, bemærkningen, der blev overhørt. Foucault skriver, og dog er begivenheden heller ikke noget ulegemligt. Det er altid på materialitetens niveau, den er virksom. Den finder sit sted og består i relationen, sameksistensen, spredningen, opskæringen, akkumulationen, udvælgelsen af materielle elementer, den er hverken legemets handling eller en egenskab ved legemet. Den fremkommer som effekt af og i den materielle spredning.
Det er på møderne og i hverdagens relationer og begivenheder, at udvekslingen af diskursiv magt finder sted. Derfor skal konsulenten være så omhyggelig med at notere sig, ikke bare hvad der bliver sagt, men også måden, ordene og udsagnene siges på. Holdningen og den følelse, der eksponeres samtidig med det, der bliver sagt, talen, som Deleuze skriver. Det udsigelige i en epoke tilhører sprogets regime og de iboende variationer, som det konstant passerer igennem. Ved at springe fra et homogent system til et andet. Sproget er altid i ubalance. Organisationsterapeuten skal med andre ord holde øje med de diskursive regelmæssigheder, det der siges igen og igen og kanoniseres til sandheder, med et skær evidens og videnskabelig præcision og nødvendighed. Hvad det naturligvis aldrig kan være. Måske kan konsulenten endda optræde som den lille hverdagsrevolutionær, en trojansk hest, der slipper tænkning i organisationen fri, så man opdager, at livet kan leves og organiseres anderledes. Deleuze skriver, at tænke er altid at eksperimentere, ikke at fortolke. Og det at eksperimentere er altid bundet til det aktuelle, til det, som er i færd med at blive til. Men få vil slippe magten frivilligt, desværre. Derfor er det organisationsterapeutens opgave at overbevise lederne om, at de må ofre deres egen forfængelighed og position, hvis de vil organisationens bedste og ikke gemme sig i deres elfenbenstårn eller i en bunker i kælderen. Det skete for eksempel i det berømte slag ved Passchendaele under 1. verdenskrig, da generalerne troede, at de kunne afgøre slagets gang ved deres store bord langt væk fra fronten. Det kunne de som bekendt ikke. Det blev regnvejr. Skyttegravene blev oversvømmet, og tusindvis af soldater blev dræbt. Centraladministrationens diktater stræber på samme måde de lokale velfungerende enheder, skoler, hospitaler, børnehaver, skatteadministrationen og de private virksomheders HR- og strategiafdelinger kan beordre de lokale afdelinger til et muligt bedrag. Tænk på folkevogn- og Audi-skandalerne. Heldigvis er der mange private virksomheder og organisationer, der fungerer anderledes levende og dynamisk. Det er først og fremmest staten, regionerne og kommunerne, vores fælles demokratiske institutioner, der har alvorlig grund til at være bekymret for, og som vi er vidner til en langsom kvælning af med Finansministeriets og regnedrengenes tiltagende magt. Organisationsterapi kan være et medicament til deres overlevelse. Man ikke blot tilpasser sig. Man indoptager normerne, som enhver kultur består af. Man assimilerer, som det hedder. Introduktionen til kulturen, den kulturelle og moralske overlevering, sker således gennem alle de små retningslinjer, der udstikkes i hverdagen. Og som man i familierne og i skolen og i den aktuelle kultur, man vokser op i som barn eller ung, mere eller mindre bevidstløst tager til sig som selvfølgelighed. Man vender sig til jargonen på arbejdspladsen, indtil nogen måske siger stop, som det for eksempel er sket med MeToo-bevægelsen. Eller som andelsbevægelsen Andelsgård.dk er udtryk for. Foreningen Andelsgård vil rent faktisk købe landbrugsjorden tilbage og sørge for ordentlige produkter til borgerne. I en organisatorisk sammenhæng kan det for eksempel være, at den dominerende diskurs implicerer, at værdibaseret ledelse er godt, at new public management er godt, at udviklingen er en nødvendighed, at fælles retningslinjer der er det gode, at man skal handle ensartet i hver en afdeling og hver en sag, eller man der bliver nødt til at kontrollere. Man inviteres, læs, tvinges. Derfor til at tale på bestemte måder, der udelukker andre måder at tale på, og dermed udelukkes også andre fortællinger og perspektiver. En diskurs kan være, at man på arbejdspladsen kun taler om opgaverne, og man endelig ikke må fortælle noget personligt eller om det, der kaldes privat. En diskurs skaber således selvfølgeligheder, som er vanskelige at komme udenom. Som Nietzsche sagde, de sejrende fortællinger er de sejrendes fortællinger. Den, der har magten, bestemmer, hvad der kan siges. Der kan siges at eksistere et taleregime, en diskursens orden, der blandt andet viser sig i vores uddannelsessystem.
Foucault siger. Et hvert uddannelsessystem er en politisk måde at fastholde eller ændre tilegnelsen af diskurserne med den viden og magt, de bærer med sig. For eksempel taler man nu ikke længere i Moderniseringsstyrelsen, der hører under Finansministeriet, om New Public Management officielt. Men rygtet går, at ledelsen fortæller, at man styrer staten og dens institutioner ud fra de samme principper som i New Public Management. Så selvom diskursen er ændret, ordene er nye, er det den samme gamle vin, der hælder på nye flasker. Eller man har givet de gamle flasker nye etiketter. Og hvis man er for succesfuld i sin afdeling og måske tillader sig at kritisere chefen, bliver man fyret. Det ses igen og igen. Det ved alle ansatte i Moderniseringsstyrelsen og i andre styrelsesorganisationer. Dette er en form for administrativ patriarkalsk totalitarisme. Narrativ og poststrukturalistisk orienteret praksis interesserer sig for, hvem der har magt til at fortælle, samt hvem der bliver fremhævet og særligt lyttet til. Narrativt inspireret konsulentarbejde fokuserer på, at alle fortællinger og at mange perspektiver skal inviteres på banen og høres. Det er det etiske fundament i narrativ praksis. Michael White var optaget af den reelle magt, som det sprog og den diskurs, der anvendes om opgaver og problemer, har på de mennesker, der rammes af denne diskurs. Han havde øje for og var opmærksom på, at fortællinger ikke blot er ydre størrelser, men at de har en reel indre formende mental effekt ud fra de normer og den morale, det vil sige den magt, der ligger i enhver fortælling. Bruner skriver, at moralen og normerne ligger som en væsset økse gennem i enhver fortælling, i et hvert budskab. Bruner skriver, historier er helt sikkert ikke uskyldige. De har altid et budskab, som oftest er så godt skjult, at selv fortælleren ikke ved, hvilken økse han kan være i gang med at slibe. Organisationsterapeuten har derfor en etisk pligt til at sørge for, at alle relevante personer fra den praktiske medarbejder til bestyrelsesformanden bliver inddraget i enhver vigtig drøftelse, i enhver konflikt. Hver gang jeg har stået fast på dette princip, er en organisationskonsultation, en organisationsterapi gået godt. Alle er blevet klogere, har fået et nyt frisk perspektiv, og der er skabt bevægelse af synspunkterne mere, end man kan tale om refleksion. De gange, hvor jeg har givet køb på dette princip, er det som at have individuel terapi med et barn, hvor problemerne, udvejene, den nye forståelse og beslutninger ligger hos forældrene. De implicerede på alle niveauer skal inddrages, så alle får en bedre forståelse af hinanden. Piloten på flyet skal inddrages uden at slippe roret, mens kursen og måden, der i det hele taget flyves på, ja, den skal måske ændres. Resultatet af en organisationsterapi kan og må ikke være aftalt på forhånd, så mister den al sin legitimitet. Det handler snarere om at generobre retten til det uventede, som Deleuze skriver. Her skal ledelsen turde slippe kontrollen for en stund, som i familieterapi. Næste afsnit hedder Moderne, usynlig magt. Det indledes med et Foucault-citat. Magten er ikke en institution eller en struktur. Heller ikke en særlig kraft, som nogen måtte være udstyret med. Magt er et navn, man giver til en kompleks, strategisk situation i et givet samfund. Det er ikke så enkelt at forstå, hvad magt handler om. Deleuze skriver om Foucaults magtforståelse, at Deleuze skriver, magten er en relation af kræfter, eller snarere enhver relation af kræfter er en magtrelation. Undskyld, jeg siger det igen. Magten er en relation af kræfter, eller snarere enhver relation af kræfter er en magtrelation, og har ikke andet objekt end andre kræfter, og ingen anden væren end selve relationen. Det er en handling på handlingen, på eventuelle eller aktuelle handlinger, fremtidige eller nutidige. Det er en helhed af handlinger på mulige handlinger. Tilskynde, indgyde, omvende, forsimple eller vanskeliggøre. Udvide eller begrænse, gør mere eller mindre sandsynligt.
skriver Deleuze. Magten defineres som produktiv. Den skaber noget. Den er hverken negativ eller positiv, Deleuze skriver. Magten er ikke repressiv af sit væsen, eftersom den tilskynder, fremkalder, producerer. Den udøves, før den besiddes, eftersom den kun lader sig besidde i en bestemt form som klasse og en bestemt form som stat. Den passerer igennem de dominerende såvel som de dominerede, eftersom den passerer igennem alle kræfterne i en indbyrdes relation. Man må forstå, at magten altid udspiller sig konkret gennem sine effekter. Man kan ikke se magten. Man spørger, hvor er magten, og hvor stammer den fra? Undskyld. Man spørger ikke, hvad er magten, og hvor stammer den fra, men derimod, hvorledes udøves den? En udøvelse af magt viser sig som en effekt. Den danske oversættelse skriver godt nok affekt, hvilket også kan give mening, men jeg tror snarere, at man kan se magten gennem dens effekter, der naturligvis først og fremmest er affektive. Magt er noget, vi alle er gennemstrømmet af, fordi vi alle er en del af et sprogfællesskab, hvor i bestemte udtryk og normer fungerer som sandheder, og at relationer, vi så at sige, eksisterer igennem. I enhver organisation er der opgaver, der skal udføres, og opgaverne udføres i relation til borgere, kunder, kolleger, samarbejdspartnere, ledere, chefer, direktion og politikere eller bestyrelsesmedlemmer. Lektor Susanne Ekman fra RUC undersøgte livet på en moderne arbejdsplads som feltarbejde til sin PhD-afhandling i antropologi. Hun skriver om, citat, teenage-kvaler på den moderne arbejdsplads. Medarbejderne vil gerne have ledelsens opbakning og tilstedeværelse, men de skal i øvrigt holde sig ved. Lederne vil gerne have, at medarbejderne skal være selvstændige og kreative, men skal helst agere, som lederne gerne vil have. De forskellige diskurser, medarbejdere og ledelse betjener sig af, skaber den virkelighed, de hver især agerer indenfor. Den medicin, organisationsterapeuten må dosere for at modvirke de konflikter, der kan opstå på grund af sammenstødet mellem disse forskellige diskurser, er ganske enkelt at afsløre deres tilstedeværelse ved at bede folk fortælle, hvad der er vigtigt for dem, at den anden part gør og hvorfor. På den måde kan man få en bedre forståelse af hinanden. Det vil sige, at de diskurser, der bestemmer den anden parts praksiser. Richter citerer Foucault for at kritisere, og jeg citerer, at vi som individer kun navigerer inden for en slags afgrænset felt, som vi selv har skabt, men at feltet i virkeligheden er langt større, og at vi alle ville opdage dette, så frem vi turde bevæges ud over vores normative tankesæt. Sagt med andre ord, at vi som individer navigerer i diverse værdisystemer, og at Foucault kritiserer, hvorledes vi passivt henviser til disse værdisystemer, frem for at forholde os bevidst til dem og eventuelt bryde med dem. Foucault kaldte som nemt de normer og den moral, der eksisterer usynligt, men indrettet af de kulturelle diskurser, for moderne magt. Den usynlige magt har intet centrum, men dens formål er at disciplinere og adskille individerne fra hinanden i den måde, de omtaler og karakteriserer hinanden på. Den moderne usynlige magt består af normerne for, hvordan man opfører sig og er en rigtig mand, en rigtig kvinde, har et perfekt udseende, indretter sin bolig, klæder sig, tiltaler hinanden osv. Disse normer dukker op alle steder. For eksempel i det mest udbredte psykologmagasin i Danmark, Alt for damerne, eller i Bo Bedre, Euroman, Eurowoman osv. Hele reklamebranchen opstiller idealer for og giver løfter om det lykkelige liv, hvis man blot erhverver sig deres produkter. Hvor det i gamle dage var kongen, hæren og kirken, der udgjorde den synlige magt, og som man derfor kunne gøre oprør imod, er der med den synlige magts afskaffelse eller nedtoning til symbolske magthavere sket en usynliggørelse af magten, således at kulturens flygtige normer bliver de ustabile holdepunkter, der skaber en flydende modernitet, som den polsk-jødisk-engelske sociolog Sigmund Bauman kalder vores epoke. Der er ikke længere faste holdepunkter i tilværelsen. Ingen ridefoder og ingen katedraler, man samles i, eller en fyrste, hvis magt man er underlagt,
I stedet har vi forskellige former for demokratier og markeder for transaktioner og økonomi, der lover os frihed. Vi er ikke længere borgere, men forbrugere, der loves lykke og frelse gennem forbruget. Michel Foucault var inspireret af den tyske filosof Friedrich Nietzsche, der i 1870'erne og 80'erne dels skrev om den magt og de magtspil på universitetet, hvor han underviste allerede som 24-årig, og som han ikke ville være en del af. Nietzsche skrev blandt andet om de mennesker, der ikke tog magten over deres eget liv, men levede med resentimentet, som man kaldte nederlagsfølelsen, selvhed, offermentaliteten og utilfredshed med livet. Richter skriver: resentimentsfølelsen illustrerer, ifølge Nietzsche, det svage menneskes forsøg på overlevelse. Der er her tale om et selvhad, der opstår, når individet konfronteres med sin egen afmagtsfølelse i forhold til de værdier, der er styrende i samfundet. Individets følelse af utilstrækkelighed, når det både mener, når det ikke mener at kunne leve op til de krav, det stilles overfor, og derfor føler sig truet på sin overlevelse. Man kunne måske her tale om individets følelse af skam over ikke at kunne leve op til de andres forventninger, og den stress, det pres, det medfører. Medicinen imod denne afmagtsfølelse, resentimentet, er først og fremmest at afdække den magtdiskurs, der er på spil, og dernæst at sige nej, at nægte at medvirke til den måde at leve på, som normerne eller magtvidenslinjerne, som Foucault kalder dette, tilskriver. Et eksempel herpå kan man læse i kronikken i Politiken mandag den 15. juli 2019. Her beretter en kvinde om, hvordan hun selv trappede sig ud af den medicin, hendes psykiater havde bestemt, hun skulle have resten af sit liv for at kunne leve med det, som psykiateren kaldte hendes bipolare lidelse. Kvinden opdagede, at hendes følelsesliv blev dopet og i en vis forstand undertrykt af den neuroleptika, hjernemedicin, hun fik. Andre dropper lederjobbet. Andre nægter at besvare mails efter kl. 16. Der er masser af muligheder for modstandshandlinger. Richter skriver videre: på denne måde kan man sige, at vi som individer, ifølge Foucault, har mere frihed, end vi benytter os af. Samtidig med, at vi altid vil være spundet ind i en allesteds nærværende magt, som vi aldrig vil kunne kontrollere fuldt ud, eftersom vi aldrig vil kunne være fuldt bevidst om denne. Et andet aspekt ved magten er, at den altid viser sig ikke bare ved personens eller organisationens intentioner, men først og fremmest ved de effekter, en given handling, et regelsæt eller en praksis har. Det interessante er altid at stoppe op ved de effekter, et givet fænomen har, frem for de intentioner, der er forbundet med en given handling. For et studium af intentioner vil som regel altid føre til selvretfærdighed. Nietzsche var i øvrigt den person, der erklærede Gud for død, som en metafor for, at der ikke findes nogen frelse i det hinsides, i himlen. Frelsen, hvis man overhovedet skal anvende et sådan begreb, findes kun i det dennesidige, som det hedder. I det liv, der leves aktuelt, i de relationer, styret af de diskurser, man underlægger sig og eksisterer i her og nu. For eksempel har diskursen omkring global opvarmning og forurening ændret sig markant op til folketingsvalget i juni 2019. Bevidstheden har pludselig ændret sig. Diskursen omkring sociale medier er også et eksempel på en flydende diskurs, der pludselig kan ændre sig. Da vi blev introduceret til internettet, blev det omtalt som en demokratisk revolution, hvor alle havde lige adgang til viden. Nu viser internettet sig også som en slags big brother, der kan holde øje med borgerne og medarbejderne. Og der udstedes gigantiske bøder til internetgiganterne. Facebook er for mange blevet en stor pestilens, der tager deres tid. En ny form for afhængighed. For Nietzsche galt livet dels om at få magt over sit eget liv gennem et opgør med småborgerlighedens og religionens magt, dels om at leve, at praktisere et vitalt og intens liv med fokus på det, livet egentlig handler om, nemlig de betydningsfulde menneskelige relationer, og ikke penge, magt og rigdom. Det ser man flere og flere mennesker gøre i dagens Danmark.
Læs for eksempel Politikken lørdag den 13. juli 2019, hvor der fortælles om en familie, der skar deres levevis og forbrug ned til det minimale, da begge forældre næsten havde arbejdet sig ihjel med stresssymptomer til følge. De generobrede livskvaliteten. Virkelig og reel frihed finder man måske i livsstilsfællesskaber, som Foucault taler om. Forståelsen af den normative magt, der ligger i enhver diskurs og enhver fortælling, fik Foucault til at sige, at magten er allesteds nærværende, og uden centrum som en kulturel mumlen og baggrundsstøj, men hverken positiv eller negativ. Den er derimod produktiv. Den adskiller individerne, splitter masserne og producerer ensomhed. Hede skriver om Foucaults magtforståelse. Magten fremstår hos Foucault som et ontologisk, samfundsmæssigt grundvilkår. At leve i et samfund er simpelthen ensbetydende med, at handling styrer andre handling. Et samfund uden magtrelationer er en abstraktion. Man ser magtens reelle og mest voldsomme effekter, hvor der er sket mentale sammenbrud, hvor mennesker er kørt fast i, blændet og afvæbnet af problemer og gået ned med stress. Læs for eksempel Katarina Sandstrøms glimrende kronik i Politikken torsdag den 12. september 2019. Jeg følte, at jeg var mere mist af mig selv, hedder den. Vi ser i vores neoliberale tid, især siden 1983, at menneskers kroppe og nervesystem bryder sammen med stress. Der er ikke længere et fællesskab eller et sjak, en fagforening eller andet, der aktivt tager sig af sine medlemmer, og som man trygt kan henvende sig til, hvis man synes, det hele er blevet for meget. Man har ikke reel indflydelse over sit liv, når det er svært at blive hørt af sin ledelse, hvis den har travlt med at registrere og kontrollere. Og kollegerne kan udøve begrænsende social kontrol. Budskabet synes i den neoliberale ære, at være. Find selv ud af det. Du og I må i selvledelsens navn klare det selv. I er vel voksne mennesker. Individualiseringen skaber selvcentrering og dekobling. Fagligheden er gået fløjten og mere eller mindre forsvundet i den neoliberale ære. Dette er en reel tragedie. I det vestlige samfund er man mere eller mindre blevet sin egen lykkes og ulykkes smed. Stress er en af den usynlige normative magtseffekter. Man skal klare det hele selv og er overladt til sig selv. Denne position er først og fremmest skam- og skyldinducerende, og dermed angst- og depressionsproducerende, for så vidt at jeg opfatter angst som skammens sygdom, og depression som skyldens sygdom. Der ligger en stor portion skyldspotentiale gemt i ansvarligheden, i ønsket om at gøre tingene så godt som muligt uden kritik. Selvhjælps- og populærkulturen har kronede dage og opfordrer til, at man kigger indad og skal finde sig eller sit selv, dyrke mindfulness, være på stifinder-retreats, gå i terapi og blive mere sig selv. Det vil jeg godt advare imod. Selvom jeg har mange samtaler og terapi med mennesker, der er løbet sur i livet og domineret af negative identitetskonklusioner, beder jeg dem aldrig kigge og føle indad. Mennesker skal derimod undersøge deres historie og få styr på dem og på de relationer og begivenheder, der har formet dem til den, de er blevet. Mennesker skal ud af de relationer, der ikke er gode for dem, svækker deres handlekraft og eventuelt gør dem syge. Programmatisk sagt skal man ikke blive mere sig selv, men blive en anden, nemlig den, man ønsker at blive og være som. Originalitet skabes gennem kopiering, som den amerikanske antropolog Clifford Geertz er citeret for. Terapi handler ud fra et narrativt perspektiv om at bringe mennesker i kontakt med deres historie, handlekraft og deres egen stemme, at opgradere deres erfaringer, som Niels Christie skriver. Så de føler, at de kan noget, er noget værd og får mod til at tale autoriteterne imod. Det narrative projekt kaldte Michael White for en respons på moderne magt. Den usynlige magt, der ligger i sproget, i diskurserne,
i alle selvfølgelighederne skal afsløres, og man skal tale om problemerne på en anden måde end den, der medfører skyld og skam. For den moderne, usynlige og normative magt gør mennesker fremmede for sig selv, i tvivl om grundlaget for et værdigt og værdifuldt liv, og hvor der stiltigende lås lykke gennem et stigende forbrug, fremhæver narrativ praksis, at muligheden for det gode liv i overensstemmelse med personens og organisationens værdier faktisk er muligt, hvor personen og organisationen er netop nu i sit liv. Hvor religionen lover mennesker frelse i det hinsides i et eller andet paradisisk sted, så bliver det lettere for dem at udholde pinserne her på jorden, ikke gøre oprør mod de reelle magthavere, hvad enten det er anonyme kapitalfonde, der suger værdier ud af virksomhederne og placerer dem i skattely, direktioner, byråd eller skolebestyrelser, lover den moderne magt en anden form for lykke og frelse. Gennem det individuelle forbrug, rejser, nye badeværelser, elløbehjul, mobiltelefoner, modetøj og individuelle oplevelser. Sprog, ord, diskurser, fortællinger og de hermed forbundne praksiser er således reelle og magtfulde størrelser, der rammer os og fungerer igennem vores krop og sjæl i de organisationer, vi lever i, der, som Kirkeby er formuleret, fungerer som de moderne landsbyer. Vi kærtegner og slår ihjel med ord, som den chilenske biolog og filosof Umberto Maturana udtrykte det i 1980. Vi kender det fra udtrykket, hun sårede mig ved at sige det. Ord og praksiser kan såre. Man kan som topchef ikke bare sige eller gøre, hvad man vil. På CBS blev den foregående rektor fyret efter helt ustyrlige praksiser, da de endelig kom frem, og ugen efter blev også bestyrelsesformanden gået. Noget tilsvarende skete på Københavns Erhvervsakademi i IKEA. Her blev rektor pludselig fyret efter klager over utålelige forhold og handlinger, og økonomichefen gået kort tid efter. Konsulentens opgave er at synliggøre magten, eller rettere at få den til at afsløre sig selv, når den fortæller om sig selv. Men det kan kun ske, hvis den øverste ledelse står ved en etik om at ville fortælle sin personlige historie om, hvorfor man er leder, og hvad man faktisk står for i livet, og ved at turde lytte til alle. Dette kan ske ved, at mennesker får lejlighed til at fortælle deres historie, både om deres hemmelige hobbyer og passioner, som det skete, da jeg var konsulent for et verdensomspændende rederi, og når de får mulighed for at forholde sig til det, der har magt over deres liv, hvad enten det er reelle og synlige magtforhold, eller det er normer, der som en usynlig hånd styrer menneskers liv, ofte imod deres værdier. Når medarbejdere får lejlighed til at fortælle deres historie, er den ikke altid særlig rar at lytte til for lederne. Organisationsterapeuten skal derfor have mod til at stå fast på, at alles historier skal fortælles uden afbrydelser for lederne og uden senere straf. Det kan være en enormt ganske svær position at stå i for konsulenten, sådan at være op imod de ellers vedtagne kulturelle normer. Magten opleves, som sagt, kun nedefra, og det er sjældent, at de reelle magthavere er interesseret i at lytte til de potentielt undertryktes medarbejdernes historie. Men det bliver de nødt til, hvis alle skal være med. Foucault udtrykte præcist, hvad der kan formuleres som konsulentens opgave. Foucault siger, ifølge Dag Hede, jeg mener derimod, at det er en permanent politisk opgave, der ligger i al social eksistens, at analysere, udvikle og problematisere magtrelationerne. Og agonismen, det vil sige modsætningen, mellem magtrelationer og frihedens intransivitet, den sjældenhed. Nedenstående øvelse er et interview beregnet til at interviewe mennesker til at fortælle om det, der kan få magt over dem, og om det, der er vigtigt for dem, som god medicin mod et lurende resentiment. Man kan anvende denne øvelse i forhold til alle mennesker, der har lyst til at fortælle, og til at hjælpe dem med at få en bedre forståelse af, hvad moderne magt handler om i praksis. Tag grundige noter af det, din hjælper fortæller, og resumer indimellem, hvad din hjælper har sagt. Her kommer øvelsen. Punkt 1.
Fortæl om nogle af de normer, du er opmærksom på, der gør sig gældende og dominerende i vores kultur, i forhold til, hvad det vil sige og hvad man skal gøre for at være en god og dygtig og effektiv medarbejder, en god leder, en god og effektiv mor og far, en god bedsteforælder, en god datter eller søn, et godt menneske, en god nabo, en god familie, en god professionel. Punkt 2. Hvad blev du opdraget til i din familie, din far, mor, på børnehjemmet eller andre primære opdrager, der var godt at gøre for at være et godt menneske? Hvilke normer skulle du følge? 3. Hvad måtte man ikke gøre, og hvad måtte man ikke sige, når man var dig? Hvordan blev normerne kommunikeret til dig? Hvad skete der, når du alligevel overtrådte nogle af normerne? Hvordan gjorde du måske det stille oprør mod disse normer? Hvad gjorde du, hvor du fulgte dine egne værdier, det der var vigtigt for dig? Hvilke kulturelle normer og burder kan du måske være underlagt og burde følge noget mere i dit liv i dag, men som du måske indimellem kan være lidt træt af, og som kan hæmme dig i forhold til dine egne værdier, både på dit arbejde og uden for dit arbejde? 6. Hvilke af dine egne værdier vil du ønske havde lidt mere plads i dit liv i dag? Hvad er historien om dig og disse værdier? Hvordan er de kommet ind i dit liv? Hvem har introduceret dem til dig? Hvor kunne du måske føle dig fri og under radaren? Væk fra de voksnes overvågning, da du var barn og ung? 7. Hvad ville fluen på væggen måtte se dig gøre, hvis du fulgte dine egne værdier noget mere i dit liv i dag? Hvem, der har kendt dig længe i dit liv, vil ikke blive overrasket over at høre dig sige dette? Hvad så personen man hos dig allerede dengang? 8. Hvordan har denne lille øvelse været for dig? Hvad har du lært om normer, diskurser, burder, værdier og moderne magt ud fra denne lille øvelse? Hvordan kan du eventuelt bruge tankerne og idéerne fra denne øvelse i dit arbejde? Det var slutningen på kapitel 6. Næste kapitel hedder om de narrative kort. Og her tager vi fat på metoderne i det narrative konsulentarbejde. Det er i dag fredag den 3. marts. Jeg fortsætter oplæsningen på mandag den 6. marts kl. 15.30. Vi ses. Tak fordi du fulgte med.